hilser igen en skolelærer, når du bliver stor og lærer børn. Og læser og skriver. Og her søen, der er så mange malaria-myg til Madlands landsby. Er de gode? Skal I høre, hvad jeg har oplevet? Ved I egentlig, hvordan en brønd fungerer? Jeg kan i hvert fald ikke. Men jeg vil gerne vide det. Så jeg har bedt min ven Francis her om at fortælle, hvordan sådan en den bliver bygget, og hvordan den virker. Er du klar, Francis? Yes, Toppa. They say water is life, but I would say clean water is life. Man siger, at uden vand kan der ikke være liv. Men Francis han siger, at det er mere rigtigt, at uden rent vand kan der ikke være liv. Han fortæller, at vandet fra den nye brønd er helt rent og meget sundt for mennesker, fordi brønden er lavet rigtigt og med brug af moderne teknologi. It is disease-free. This water was dug using high technology. For example, teknikere har undersøgt jorden under hele landsbyen og fundet vand lige netop her, dybt nede under nogle klipper. Da de havde fundet vand, hentede teknikerne en stor maskine, der borede et langt hul ned til vandet. Det tog en og en halv dag at finde vandet. It took them 1.5 days to discover the water. Then all of a sudden, there was. Og så lige pludselig kom vandet bare væltende op af jorden. Puff. The community around was very, very meget glade. Og I kan selv se her, hvor rent vandet er, siger Francis. Now you can see very, very good water. And now, han kan sagtens drikke det. Det er lige sådan, vand skal være. Vandet øger sundheden i landsbyen, fordi der er rent vand nok til alle, til at drikke og til at lave mad af, og til at vande køkkenhaverne med. Og det giver mange fine, sunde grøntsager. Så altså rent vand betyder god sundhed til alle. This water for drinking as well as for watering their crops. Follow me. I want to show you something very special here. This is the drainage. Nu vil Francis vise os noget helt særligt. Det er brøndens afløb. Når der pumpes vand op i spande, vil der altid blive spildt en masse vand. Det vand, det kan løbe hele vejen ud af afløbet og ned mellem stenene for enden. Because they help to keep the water at one place. Otherwise, water would just spill over. Stenene er vigtige, fordi de hjælper med at samle vandet et sted, så det ikke løber ud over det hele og skaber mudder og snavs. Der er sundhedsfarligt for alle, siger Francis. But now this water has been contained and has been put in this one. So these stones. Og når vandet løber ned igennem stenene, så løber det videre ned igennem noget sand og igennem flere jordlag. Og så bliver det bare gjort helt rent igen. Og så kan det pumpes op igen i brønden, så ingenting går til spilde. It filters water by itself. Then we could reuse it again. So this is how this drainage system works. It has always to be. Når stenene har været brugt et stykke tid, skal de tages op og gøres rene. Og så kan de lægges tilbage, og renseanlægget virker igen. And then put back. So now I want to tell you something else. This one will be a surprise for you. Så nu siger Francis, at han har en overraskelse til os. Wow. So this is the surprise I'm talking about. Wow. Der hører også en tøjvaskeplads til brønden. Og den har to dele, siger Francis. Den første del er til mennesker med et handicap. Og det er den lave del, hvor man kan sidde ned. The lower one. This is disability friendly. Handicapped women or handicapped people would come here. Så hvis man sidder i kørestol eller har dårlig ben, så kan man sidde ned og vaske tøj. Og i den anden del kan alle de andre kvinder vaske deres tøj. Now the other sink that is here is where the other women who are. Alle kvinderne henter vand i brønden og hælder det op i vasken og vasker deres tøj. Sådan. And then keep washing their clothes. Hey.
At the end of the day, they will take their clothes and dry them. Bagefter så tager de tøjet med hjem og hænger det til tørre. Francis fortæller, at det snavsede vand løber ud af vasken og ned i afløbet og direkte hen til stenene og ned i undergrunden igen. Up to another pit that has been dug here. You can see the water going down under the stones. And this og så bliver det jo renset mellem stenen og kan bruges igen og igen. Filter the water, then the water could go back into the water table where it would be filtered and get reused. Francis siger, at det er meget specielt med en vaskeplads, der tager hensyn til handicappede. So this yard has been created in a special way that it caters for all the people that could come around this place. Francis fortæller nu, at pladsen, hvor brønden ligger, er indrettet på en særlig måde. Pladsen er meget stor, og jorden er blandet med sand, så det ikke bliver mudret i regntiden. Also planted trees around this borehole. For example, we have. Og så er der plantet træer hele vejen rundt om pladsen. Det er akacietræer, der vokser meget hurtigt op, og grenene danner en slags paraply, så børn og voksne kan finde skygge, mens de venter på at hente vand eller vaske deres tøj. Under these trees while they are waiting for their mothers to wash clothes or to draw water. Han siger, at ideen er, at pladsen skal være et rart sted, hvor landsbyen kan mødes. This borehole has been made possible by funding from the Danske Fri Skoler. Og så siger han, at det hele er betalt af danske friskoleelever. De har skaffet alle pengene. This borehole lasting so long because it has been made in such a way that it has a lot of water. Brønden kan holde i mange år, siger han. Og Tamala og alle de andre her kan få et godt og sundt liv. That can last more than 10 years. So, Topa, Tamara that you see here around, she's going to have very good and healthy life just because she'll be drinking very good water. So Topa, I nu håber Francis, at jeg har forstået, hvordan brønden er lavet og virker. Made, og selvfølgelig har jeg det. It works. Næring til det tørstige frø. Vand er forudsætningen for livet. Uden vand må alt det levende dø. Nyd det, drik det, tag det, ej forgive. Lad os hjælpe andre børn. Det skal være verdens nye parole. Selv på andre.